مرحبا، نطلع معك اليوم؟ ايه؟ نطلع معك اليوم؟ برا؟ Gå væk fra min båd. Find dig et andet sted at fiske. Tak, så er det. Så er det. Hey! Smuk. Smuk. Det er for stort. Det er for stort. Thank you.
Nej, ikke så voldsomt. Du skal kunne mærke fisken. Ikke så hurtigt. Se, ikke en fangst, hva'? Kan du sætte dig der, ikke? Ja. Så. Ja. Hvad skal vi have, Lulle? Det har vi fortjent. Kom. Ja, kom nu. Hva? Nej. Jo, vi skal have det. Hva? Nej. Det er øl. Kom. Tag nu en øl. Her, kom nu. Nej, خلاص. No. Hvad fanden foregår der? Hvad er der galt med en øl? Hvad? Hvad fanden er der galt i at drikke en øl, mand? Så kan det da bare forsvinde.